Jeg vil byde jer rigtig hjertelig velkommen i forhold til præsentationen af organisationsundersøgelsen 2023. Det er sådan i 2023, der landede vi på en ESAT på 86. Det er sådan en god middelvare i forhold til, hvordan de øvrige områder landede. Globalt, det vil sige hele Falck, der landede man på 74, så I kan se, at vi i det vi i gamle dage kaldte assistance, der ligger vi altså en del over. Vi har en svarprocent på 79%, og så er der 100 kommentarer. Og ud af de 100 kommentarer, der har 90% af kommentarerne været gunstige. Ser man den røde farve, så er det ikke gunstige kommentarer, og hvor den grå er neutrale. Vi har 14, hvor vi scorer en forøgelse, og så har vi 6, hvor scoren er faldet. Hvis I ser nede i venstre hjørne, så kan I se der, hvor scoren den er faldet. Og hvis I ser i højre hjørne, det er der, hvor scoren er forøget. Vi har 20 scorer, hvor vi scorer over globalt, det vil sige helt Falck. Og så har vi 2, hvor vi scorer under globalt, det vil sige 2, hvor vi scorer under i Falck. Ser man på ressourcer, så er vi gået ned med 8. Og det er sådan typisk med ting, der ikke fungerer i relation til, som jeg læser det, på P-vognen. Det vil sige vores GPS, der ikke fungerer, telefoner, der ikke fungerer tilfredsstillende, og så Logis. Der var en enkelt kommentar også i forhold til tablet, men de fleste kommentarer går på det, der ligger i vores P-vogns regi. Så der er ingen tvivl om, at det er noget af det, vi kommer til at se på i forhold til 2024. Når vi ser på vores udvikling, så er vi godt nok steget med 5 point i ESAT i 23, men stadigvæk ligger udvikling som, ikke den sidste, men nummer 2 fra bunden af. Og for mig er det vigtigt at sige, når vi snakker udvikling, så skal I huske vores kompetencefond. Kompetencefonden giver mulighed for at få noget uddannelse, også inden for områder, som måske ikke lige er der, hvor man er i dag. Jeg har tilladt mig at tage en kommentar med, hvoraf man er ked af, at man har fjernet mulighederne i relation til for eksempel at køre bjergning og sværvogn. Og det er P-vogn, det er kun der, man udover det, man kører i forvejen, det vil sige auto, kan få kompetencer. Det er vigtigt for mig at sige, at vi skal jo gøre noget ved der, hvor vi har en mulighed for at gøre noget ved det. Og lige netop på de her områder, der er det jo, om jeg så må sige, på strategisk niveau, man tager beslutningerne. Så grundlæggende kommer vi ikke til at behandle lige netop de ting, fordi det er ikke noget, vi kan gøre noget ved lokalt. Men endnu en gang, så vil jeg gøre lidt reklame for vores kompetencefond. Der er kommet rigtig mange kommentarer, og det vil jeg sige jer tak til. Tak for jeres tid, I har brugt på at skrive disse kommentarer. Det er sådan, når man laver en organisationsundersøgelse og skal lave nogle handlingsplaner, så siger kommentarerne rigtig meget. Det er svært ud fra et tal at lave nogle handlinger. Så derfor, jeg kan ikke sige tak for mange gange i relation til de kommentarer, I er kommet med. Vi har som tidligere meddelt holdt et SSU, hvoraf at vi har lavet nogle handlingsplaner. Disse er også sendt ud i forhold til referat. Vi vil fortsætte vognudvalget. Vi ønsker så meget indflydelse fra jer medarbejdere, som vi kan give lokalt. Så derfor ønsker vi at fortsætte med vores vognudvalg. Så kommer vi til at arbejde på nogle af de ting, som ikke fungerer for jer. Jeg har nævnt det før. Det er telefoner, det er udstyr generelt, så er det tablet, og så GPS også. Vi vil gå i gang i forhold til dette, og jeg skriver godt nok, og det er jo også det, der er aftalt på SSU, i første halvår, og vi vil gå i gang i første halvår. Jeg kan ikke love, at alt bliver fikset i første halvår, men jeg kan i hvert fald love, at vi gør en indsats i 24 i relation til det, I har nævnt i organisationsundersøgelsen. Så har vi i forhold til faste dage,
i relation til vores faglige ledere, der var en del omkring manglende tilbagemeldinger og opfølgning. Og der vil jeg selvfølgelig give tiden, for der skal jo også være ordentlige vilkår for de assistancefaglige ledere i relation til en travl hverdag. Så vi vil tage dem fra, og vi vil vælge det ud i forhold til vores ugenyt, og dermed forhåbentlig komme efter dette. Ydermere vil jeg holde en til en med de assistancefaglige ledere, hvis der måtte være noget i forhold til mangler på uddannelse eller noget praktisk, kan man ud og lære noget i forhold til den del, jamen så vil jeg helt klart lægge mig i scenen på at imødegå disse ting, så vi har de dygtigste faglige ledere i hele Danmark. Endnu en gang vil jeg sige tak. Tak fordi I har deltaget. Og måtte der være nogle spørgsmål, så står jeg selvfølgelig til jeres rådighed i relation til organisationsundersøgelsen, men selvfølgelig i forhold til alle forhold. Ha' det rigtig godt.